I dag er vi taget på Frederiksberg Stadion, fordi vi skal mødes med Carla, Andrea og Anders. I slutningen af september, der skal de til VM i paraatletik i New Delhi i Indien. Ja. Det er ret sejt, ikke? Ja, det er mega sejt. Så det er faktisk VM-atleter, vi skal op og dyste imod. Ja, det gør det nok lidt sværere. Ja, det gør det. Vi skal løbe på framerunner. Ja. 100 meter. Det skal Camilla. Og jeg skal løbe 1500 meter mod Anders. Og hvordan har du det med det? Altså, jeg er ret nervøs. Jeg ved, at han er super duper hurtig. Ja. Hvad med dig? Hvordan har du det? Jamen, jeg er faktisk også lidt nervøs, fordi jeg har aldrig rigtig prøvet at løbe en 100 meter på framerunner før. Så det bliver lidt spændende at se, hvordan det går. Må ikke det bliver en god dag? Det håber jeg. Det er i hvert fald godt vejr. Mit navn er Carla. Jeg er 24 år gammel og kommer fra Aarhus. Jeg dyrker sporten fra skoling og har gjort i omkring 13 år. Mit mål for i år er at løbe et godt løb til VM i New Delhi sidste september og forhåbentlig løbe under 19 sekunder på 100 meter. Jeg hedder Anders. Eltas, de har udfordret mig i at skal løbe 1500 meter, som jeg har kvalificeret mig til VM her i september måned, hvor målet er jo at gøre det så godt som muligt og slå PR. Jeg hedder Andrea, og jeg er 27 år gammel, og jeg dyrker framerunning. Mit største mål i år er nok VM i New Delhi i Indien, hvor jeg skal løbe 100 meter og 400 meter. Nå, Anders Rasmus, det var en 1500 meter her på Frederiksberg Stadion. Hvordan synes du, det gik, Anders? Jamen, jeg synes, det gik fornuftigt. Vi lagde jo fælles ud. Og så forventede jeg, at der kom en sprint sådan lige pludselig. Men altså, det så jeg ikke lige. Hvordan synes du, det gik, Rasmus? Hårdt. Jeg tror heller ikke helt, Anders, du løb alt, hvad du kunne. Er det korrekt? Ja, jeg vil sige, at jeg havde træningspas i går, så jeg kunne godt mærke, at vi skulle lige sørge for, at der ikke var nogen skader eller noget. Det ville min træner være lidt ked af. Ja, det er det samme svar. Andrea og Carla, så har vi været ude at løbe 100 meter mod hinanden. Hvordan synes I, det gik? Jeg synes, det gik okay. Hvad kunne have været bedre? Jeg fik ikke kommet så hurtigt ud af starten. Nej. Og hvad med dig, Carla? Hvordan synes du, det gik? Du var heller ikke helt tilfreds? Var det også starten, eller var det slutningen? Slutningen, ja. Og der var også noget med, at du havde glemt dine piksko. Ja, som jo er en meget vigtig ting, når man laver framerunning. Så hun måtte Carla låne et par af mine, som var lidt for små. Ja. Men jeg vil sige, at jeg synes også, det var rigtig sjovt. Og jeg er meget imponeret over, hvor hurtigt du er i starten, Carla. Og hvor hurtigt du kommer til sidst, Andrea. Fed dag her på stadion. Fantastisk dag. Altså, vi klager ikke. Solskin og godt selskab. Ja, det må man sige. Dygtige atleter. Virkelig dygtige, altså, som jo snart skal til VM. Ja, det glæder vi os til at se. Det glæder vi os rigtig meget. Ja. Her lige om lidt i New Delhi. Ja, så følg med. Følg med. Nu, ha' det godt.